Hallo, hallo. Vi er tilbage. Vi er tilbage i Let's Build. Og nu tænker jeg nok, han har bygget meget siden sidst. Eller det har jeg faktisk ikke engang. Men jeg tænkte på, at jeg tænkte, at I vil nok ikke se, at jeg sad og byggede mur her. Det tog fandme lang tid. Og gjorde den, fandt lige ud af, hvordan muren den skulle bygges. Og jeg lavede en del fejl et par gange med konstruktionen. Og ting, så den tænkte jeg, at det ville nok ikke se. Det valgte jeg at lade være med. Og så lavede den flod. Nu håbede jeg også bare lige. Den lavede jeg bare lige. Og men jeg vil bare lige vise jer, hvad jeg har lavet. Jeg kan ikke optage særlig meget til fodbold lige om lidt. Så jeg vil bare lige vise jer, hvad jeg har lavet. Og jeg vil ikke tage det her som lidt spilt. Jeg vil tage det som lidt spilt update. Eller nej, jeg tager den lidt som lidt spilt. 3-4 må det så være. Fordi jeg har jo bygget noget med, jeg har bare ikke set det. Det er, nå. Helt i orden. Men og så i næste afsnit, der vil jeg lave veje. En der vej, der går her. Så kan der være boder her, eller små huse, eller hvad det skal være. Og herover kan der være et hus herinde også, rundt om søen. Går en lille vej her, så derinde. Eller hvad der skal være. Men ja, det var nok det. Vi ses, når vi er til at bygge igen. Farvel.